Og det vil Pia læse. Der var engang for meget lang tid siden et lille bitte land, der hed Danmark, og som havde en meget trist prinsesse. Men i årene mellem 1890 og 1920 skete der en masse små ændringer i det lille bitte land, der gav prinsessen en række velfærdsydelser. Det gjorde hende glad, og nu blev hendes far kongen forsørget, og hun fik ordnet tænder gratis. Men som i alle andre små kongeriger var der en grave ved navn økonomisk krise, som fra tid til anden hærede og plyndrede kongeriget. Det gjorde det blandt andet i det herrens år 1929. Men landet var stærkt og kom på fod igen. For i 1956 blev det lille kongerige forsynet med Danmarks første universelle velfærdsydelse, for folkepensionen. Denne hjalp de ældste i samfundet og sikrede den økonomiske sikkerhed. Herefter gik det fantastisk for kongeriget. Højkonjunkturen kom til landet, folk fik arbejde, arbejdsløsheden var minimal, og alle folk havde penge mellem hænderne. I denne periode bliver prinsessen forelsket i den røde prins, og han beskytter hende som en plante i et drivhus. Hendes far, kongen og den blå prins blev dog bange for, om prinsessen kunne klare sig, når dragen engang ville vende tilbage til landet. En af de rædselsfulde dage, hvor dragen var fløjet højt over byen, begyndte prinsessen at fatte mistro til den røde prins. Tænk, hvis den blå prins og hendes far havde ret. Derfor giftede prinsessen sig nu med den blå prins, og følte frihed ved at kunne klare sig selv og være selvstændig. Men der var mere oprør i landet, for dragen havde fået et godt øje til den røde prins, og kunne ikke lade være med at flyve hende, hver gang den røde prins var inde i varmen hos prinsessen. Den fløj over kongeriget og spejlede og holdte øje med den røde prins hver eneste gang, han var inde på slottet. Dette brød kongeriget sig ikke om, så det endte med, at den blå prins og den røde prins stod sig sammen for at holde dragen på afstand. Selvom de stadig måtte strides om prinsessens gunst. Men de levede lykkeligt til deres dages ende.